Det her det er Mads og Monopolet Afterburn, og klokken er lidt over 12, og nu står de tre, der var i fælden i dag, og så var der noget, du fik sagt i dag? Altså, der var jo forskellige politiske ting, der godt ville have debatteret, hvis Søren ikke havde været til stede, fordi Søren må ikke udtale sig om noget efterhånden, hun havde fået mundkur på, hvis han blev minister. Jeg ville godt have talt om Ole Birk Olsens udtalelse om kvinder. Ja, men den tager vi en anden. Ja. Og det ved jeg faktisk ikke, om vi gør. Nå, men jeg vil også godt have talt lidt om Pengova, fordi jeg synes, det er så spændende. Ja, den kunne vi også godt have taget. Ja. Men så ville jeg prøve at lokke nogle hemmeligheder ud af Søren, men han er jo tavs som graven. Ja, han siger aldrig, at han er en tavshed af mit mellemnavn. Ja. Ja, og det er... Det er en film, der hedder... Sikkert Diktorat af Rars. Silencio. Så vil jeg spille hovedet. Men det synes jeg egentlig, vi kan komme meget godt ud over sætterne. Bare ligger, sidder du og brænder ind med det med, så... Det er utrolig sjældent, de sidste program, jeg brænder ind med. Der var vel en enkelt sang, der ja, men det er der. Men jeg synes, vi må have en regel om, at der er én sang, max. Ja, men ja, så du prøvede med to. En gang imellem, så sidder du og siger, at jeg skal synge, og nogle gange gider jeg ikke, og så siger du, at jeg skal, og sådan noget. Det er jo slet. Og så skal vi selvfølgelig snakke om velfærdssamfundet, hvad det gør vi for at bevare... Det er det afgørende spørgsmål, der fanger på enhver ung dansk mands læber. Hvad med Danmark? Sebastian, nu var du tilbage og har ikke været her længere, og vi kan jo godt lide dig. I hvert fald mig og Hellere kan. Ja. Jo. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Sjef, han er god til det. Det tænker jeg nogle gange på, når jeg så kommer hjem, og er der ikke noget, hvor man tænker. Det er så også lige det var lidt ærgerligt med hende, der den sidste, der havde en dårlig kollega, Anne, som havde en kollega, der bare sad der og pinte negler og fisk af. Ja. Og der vil jeg godt lige have sagt det der helt spidt, som var bare, at I fik spidt denne tendens i tiden til at passe sin Facebook og ikke sit arbejde. Men det fik jeg ikke. Nej. Kan vi lave et show om det? Ja. Og i virkeligheden var det måske det vigtigste spørgsmål i dag. Jo, det var et meget, meget vigtigt spørgsmål, fordi det her, det er et samfund af luddovne kludermikler, der bare sidder og kræver et og et rettighedstænkning. Og jeg synes bare... Og jeg er sikker på, at det er ude i det offentlige. Jeg synes bare, det er et dårligt kvindeligt ledelse. Ja, det er du sikker på, Jamen, jeg synes bare, det er meget kvindeligt, at man sidder der og skal være på nettet hele tiden, når folk debatterer, hvor lidt andre mennesker laver, så kan man sige, at debattenlæg, der er skrevet 11-14, 11-21. Det kører jo ikke. Næste lørdag, der kommer Pernille Rosendahl i Monopolen. Hun er sød. Hun er nemlig sød, selvom der står et X-faktor. Hun er sød. Rigtig sød. Hun kan vi bedst lide. Fordi nu tager jeg også til at få en sød i panelen efter en uge. Ja. Undskabens akse. Vi er konfliktsky. En tredjedel af jer er søde. God weekend.